Kæft, det er et lortevejr. Ja, fuck. Hvordan gik jeres ferie på Sicilien? Det gik. Altså, der var vejret godt. Der var det seriøst godt. Til gengæld så havde vi jo altså 2 børn med. En på 3,5 og så en på 10 måneder. Jeg må bare sige, at rejse med en på 10 måneder, det er en hård kost. Freaking hårdt. Ja. Hun spænede jo rundt på sine knæ og var altså på vej i poolen. Var på, altså oppe i planter, jord, spise cigaretskår og sådan noget. Jeg var bare på mega hårdt arbejde, da jeg kom hjem. Ja. Der var sådan et, nu kan jeg godt bruge en ferie, tak. Det forstår jeg godt. Det var lige før, I skulle have en ferie alene. Ja, tak. Og så I var på ferie? Ja, vi var på en fed ferie. Vi havde jo ingen små børn med, så det var super lækkert. Mallorca, Ibiza. Og, ude at sejle? Ja, vi var ude at sejle. Var Carsten ude at svømme som en delfin? Nej, det var han ikke just, fordi at, han har haft en grim oplevelse. Vi var i Karibien, og der var simpelthen så stærk strøm. Vi hopper i, Carsten og jeg kan bare mærke det her fra båden, og så kan vi bare mærke, at det her det er ikke godt. Der er et eller andet galt. Der er simpelthen så stærk strøm. Jeg kunne nærmest ikke svømme nogen som helst sted. Jeg kunne ikke navigere, jeg kunne ingenting. Og Carsten får så ligesom skubbet mig igennem den her strøm og bruger sine kræfter på mig, for at få mig hen til stigen, så jeg kan kravle op, og så mister han kræfterne. Så han ligger så om på ryggen. Han ved ikke, hvad han skal gøre, og han kan godt mærke, at det her kan jeg ikke. Jeg giver op. Så han ligger så på ryggen, og jeg kunne jo ikke springe ud efter ham. Jeg har ikke kræfterne. Og så begynder han bare at ligesom komme ud mod havet. Altså bare drive derud, og bare flyder væk. Og så har heldigvis ham min veninde, hun er sammen med en fodboldspiller, der har nogle ordentlige stærke ben. Han er ikke så høj, men han siger, at jeg hopper i. Så han hoppede ned, og han kunne dårligt komme ud til Carsten og kommer ud på en eller anden måde og få fat i ham og bjerger ham ind. Og Carsten er jo stor, og den her lille fodboldspiller er ikke særlig stor. Men får ham så ind og op og alt muligt. Altså han var helt færdig. Altså der var ikke nogen kræfter tilbage. Det kunne have gået galt, det der. Havde han ikke gjort det, så var han væk. Ja, jeg skulle til at sige, hvad fanden var der sket, hvis ikke ham fodboldspilleren havde været med? Så havde han været væk. Så havde han simpelthen flyttet ud. Altså så var der ikke noget at gøre. Så han været ude midt på havet, og så havde vi ikke kunne nå ham. Og så var han måske druknet, fordi så var der kommet en bølge eller et eller andet. Så det var en grim oplevelse, så han har jo faktisk ikke været i vandet siden. Gud, min telefon ringer. Øjeblik, Annie, øjeblik. Fuck. Nå, prøv at høre her. Den lille crazy barnpige. Hvad med... Jeg bliver nødt til at løbe, men skal vi skrive på bloggen? Det gør vi. Ved du hvad, det Janni, tak for i dag. Nu begynder der så regne, mand. Kom godt hjem. Hej.